Jesus. Vi skal jo i gang. Det er ingen grund til, at det ikke har reageret den hele dagen. Hvor man gerne få en croissant til morgen? Nej, så bliver du endnu tykkere ved. Nej, det er der med croissanten. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Mamma, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno, orno. Buongiorno. Jamen, godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en video hernede fra Rom. Vi har simpelthen lige fået serveret en vaskeægte italiensk morgenmad. En croissant og en kop kaffe, venner. Det er om nogen lækkert, det her. Det er italiensk, når det er bedste der. Og nu er planen sådan set bare, at man skal sidde her i 3-4 timer, fordi italiener, de har ingenting at lave. Og det er seriøst deres morgenmad, det her. De sidder altid bare på deres flade røv, og så sidder de bare og spiser en croissant. Et lille fun fact, det er, når man går fra bordet, så skal man tage den sidste tår kaffe, og så må man ikke drikke af med. Man skal beholde kaffesmagen i munden. Det kan de godt lige åbenbart. Så må de først få noget at drikke igen dagen efter, når de får deres nye kop kaffe. Det går altså 24 timer, hvor de bare faster og venter på kaffe. De elsker kaffe. Det er det eneste, man mangler nu, venner, med en lille cigarut. En lille cigar. Hvis man kunne have fyret op i en cigar, sætte den ind i croissanten, varme croissanten op indenfra, og så bare begynde at sidde og ryge croissanten. De tager faktisk mange breaks, hvor de lige lægger croissanten, tager en smøg, så kører de lige endnu en bid croissant, og så en ny smøg. Men ja, nu vil vi sidde nede i vores morgenmad, og så må vi ind og se, hvad der sker i dag. Vi har fundet det her, venner. Pantheon, tror jeg, det hedder. Det er en, hvor alle guderne, de førhen blev tilbedt. Det er faktisk vildt. Det her, det blev bygget i det gamle romerige. Prøv lige at se, hvor pænt det stadig står. Ramler med folk ud. Folk står som sild i en tynd, der er hen i kø, fordi de gerne vil se. Det er ikke noget for mig. Så i stedet for så er jeg lov med en mor, at der er en anden, jeg skal hen og tilbede. Jeg tænker næsten bare, at vi lige skal finde en kirke, hvor vi så skal hen og tilbede en, der har for stor betydning for mig. Vi kommer gående her, venner, og ud af øjenkrogen, der spotter jeg Los Domkirkos. Bedstefar var katolik. Bedstefar, han var stor ven af paven. Han havde en tæt tilknytning til paven i tidernes morgen. Og jeg lovede mor, at jeg ville ind og tænde et lys for bedstefar. Det næste, vi gør nu, det er, bedstefar, han skal mindes. Ære været bedstefar. Altså, hvor mange gange kan du sige bedstefar? Bedstefar, han var katolik. Bedstefars ven også. Og pavens ven. Hvorfor synes jeg, at det her det er en smule uhyggeligt? Det er da ikke lige til, at det er min bedstefar. Det er ikke engang løgn. Derovre, der hænger Jesus. Overvej det lige. I tidernes morgen to kæmpe søm ind i armeren, der bare stod og blev tæsket ind med et stort koben, og det samlede i fødderen. Au. Min bedstefar, han var jo katolik. Hvad var det, han var? Man smider en mønt ind. Vi har ikke nogen mønter med. Ej, har vi nogen? Jeg kigger lige hurtigt i tasken, vi har nogen mønter med. Vi har bare ikke taget alle mønterne op fra tasken. Yes. Fordi ellers så havde det virkelig også været for dårligt. At du simpelthen lover at tænde lys. Jeg tænder flere lys. Min bedstefar, han var jo katolik. Det tror jeg, vi har forstået. Jeg tror bare, man skal give det, man har lyst til. Har du en t-shirt? Hvad? Har du en tisand? Vil du ikke give bedstefar mere? Er det bedstefar? Hvad? Er det bedstefar? Der larmer. Ja, det kan jo godt være, du har. Helt seriøst. Jeg har lige fundet ud af, man kan tænde alle de lys, man gerne vil. Det er gratis. Men så kan man bare give et lille bidrag til det der. Har du så bare stået og spildt pengene? Ja, det har jeg. En lille sjov historie, den bliver jeg nødt til lige hurtigt at fortælle mig. Men det var i tidernes morgen for 10 år siden. Mamma og jeg var cyklet op til min mormor, som bor i blokhus. Og vi skal ligesom sove derop. Jeg sover i sengen. Mamma han sover på en madras ned på gulvet. Og min bedstefar han var gået bort et par måneder inden. Så han havde hans urne, som stod lige ved siden af mamma. Så når mamma han lå sådan her på maven og kiggede til venstre, så kiggede han lige ind på bedstefar. Han kiggede lige ind i urnen. Det var så inden han så skulle strøs ud i vandet. Bedstefar skulle strøs halvdelen af over på en hold. Og det var simpelthen derfor, jeg lige et kort øjeblik troede, der var kontakt til ham, efter du tændte lyset. Mamma han har altid kunne fornemme bedstefar lige meget, hvor delen han var hen i verden, fordi han har engang sovet ved siden af bedstefar i urnen. Mamma han var ikke i urnen. Men ja, helt seriøst. Vi skal faktisk lige have respekt for bedstefar. Og i dagens anledning, det er sjældent, jeg gør det, men sender vi sidste lys for bedstefar. Jeg så ikke nogen. Følgelig, at det der var en, jeg kunne kende. Altså, vi er de eneste i kirken. Der er ikke andre. Er du ikke sød at lade være og gå i butikker hele tiden? Vi skal ind i min yndlingsbutik. Og så hende foran, der forstår det også. Samme sko. Man kan jo ikke være i Italien, altså. Mode byen, uden at gå og shoppe amok. Prøv at se her. Det er selvfølgelig skævende, at den her, de klæder mig. Sådan nogle har jeg engang haft på. Ja, og det glemmer jeg aldrig nogensinde. Wow, helt ærlige venner. Jeg købte den eksakt samme for en uge siden i Grækenland. Og der gav jeg 26. Nu koster den 19,95. Men det betyder, at du har købt noget skrald, hvis de gerne vil være med det. Åbenbart. Ja, man kan ikke gå derind uden at komme ud med noget. Ud med noget? Der er for 1000 kroner der. Og hvad så?
Mamma, jeg koger, og jeg koger, og det er ikke engang liv. Det er fuldstændig sindssygt, det her. Og derfor er vi også lige nu kommet tilbage til vores helt igennem fantastiske 4-stjerne hotel, som det efter sigende skulle være, som ligger lige her i udkanten af Rom, kan man vist nok engang godt sige. Men nu er det i hvert fald blevet en tid til en siesta, fordi vi har gået rundt hele dagen. Prøv engang lige at se, hvor langt vi har gået. 27.000 skridt, venner. I den her hedenske varme, det er jo fuld. Stændig sindssygt. 27.500 skridtvenner i 37 graders varme. Det er der ikke nogen, der kan holde til. Det er ulideligt. Det er umenneskeligt, det her. Så derfor skal vi ind på det her hotel her. Jeg vil altså lige hurtigt give et skud, fordi hvad det hedder, det hedder Fiume. Det ligger lige sådan i udkanten af Rom, så man bare lige skal gå de der 27.000 skridt og så tilbage igen. Ind og slappe af med også et par timer, og så vender vi stærkt tilbage. Noget mere friske. Frans. Du er jo blevet syg hernede. Jeg tænker også endnu på Pave Frans så ofte, mand. Godmorgen, venner. Vi er vågnet nu. 26.000 skridt tilbage. Er vi klar? Nej, jeg kan ikke overskue det her. Lad os komme afsted. Jeg bliver så træt af alt det gående. Vi får også Aperol. Det er det. Nej, prøv at se. Det er det første, der står på menukortet. Aperol. Hello. Bum, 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 bum. Ja, er ikke det, vi skal? Jo. Nu har vi lige sat os, venner, og jeg har simpelthen set de to mest skøre personer bag momme, eller mest skøre personer. De har bare bestilt det mest underlige nogensinde. De har bestilt Aperol, som I kan se der, så de har bestilt pomfritter til. Pomfritter, hvad sker der? Altså, jeg synes, det lyder lækkert. Nu kigger han også for mig. Ja, jeg håber, der var ikke, de forstår dansk. Men det er sgu da lidt mystisk. Og så har de fået ketchup til ved siden af. Lad os lige se igen. Ej, nej, nej, nu tager hun en tår Aperol. Nu tager hun en tår. Ej, hun kan godt lide det, hun kan godt lide det. Romy, jeg tror også, vi bare skal have Aperol. Aperol, Aperol, bonjour, velbekomme, skål. Can we please have a true Aperol? Du er Aperol Spritz. Thank you. Nice, thank you. Romy, jeg har aldrig smagt det. Det tror jeg seriøst aldrig, jeg har. Det smager dejligt stærk alkohol. Det er i hvert fald ikke min favoritdrink. Jeg skal ikke bestille det lort. Ej, undskyld mig. Det er æder saftsus måned, hun er lige kommet og leveret en portion pomfritter til os. Så er der lige sådan en stik her, man lige kan... Ej. Du har siddet og snakket hele dagen om, ja, hvor gerne du vil have pomfritter. Jeg har svindet ham derovre til og sagt, at han var ikke italiener. Hvad snakker han om? Han kan slet ikke finde noget at kombinere mad og drikkelse. Og nu ligner det også, jeg ikke kan det. Men det er ikke noget, jeg selv har bestilt. Det er det ikke. Nej, det kan man jo ikke, det der. Det ser jo en lidt mystisk ud. Jeg spørger hende seriøst, om den er syg, den her Aperol. Så er man virkelig, virkelig på budgettet på mine damer og herrer. Ej, det er maven. Det er maven. Din mave, den kører sådan her. Men der er salmone. Åh, buongiorno. Ej, men jeg bliver nødt til at høre det lige at smage. Helt seriøst, det bedste ved Italien, det er maden. 60 kroner, venner, for en aftensmad. Ved du, hvad den er? Nej. Den er al dente. Den er al dente. Og venner, hvis I ikke ved, hvad det er, så er det altså, at pastaen den er stegt perfekt, eller kogt perfekt hedder det. Det gør sgu ikke så meget for mig, om den er kogt et minut eller to for mig, eller for lidt. Nej, og det er faktisk lidt ulækkert. Men italienerne, de forstår det. Og det er med laks til 60 kroner. Wow. Men den her pizza, den ser eddermame også frødderen ud. Velbemomme. Det er fuldstændig lækkert, det her. Man har jo kun det sjov, man selv laver, når man giver rigtig. Men det er bedre end ikke at give noget. Finito. Lad os komme ud her. Vi kommer gå ud. Jeg kigger ned, ser der ligger et par gyldne briller. Samler dem op for at rette stille lidt i orden, så de nu passer. Tag dem på, når jeg er en ægte italiener. Er det mærkevarer? Det er det helt, hvis jeg kan mærke det. Jeg ser meget, meget bedre. De ser lidt smadret ud, vil jeg sige. Det er de ikke. Til at smadre, så havde jeg sgu lavet dem længe. Jeg kan love jer for det her, venner. Det er der kontakter i. I får lige endnu et lifehack her, venner. I Rom er der nemlig automatiske vandoptankere, og det er gratis. Og det fedeste af det hele er sparkling. Du kan få dansk vand gratis i sådan nogle automater her. Dansk vand, det er altså lidt vildt, venner. Lige ved siden af Colosseum, som vi har der. Der står de her tanke ude foran. Fuldstændig gratis. Så er der dansk vand. Det er virkelig, virkelig smart. Skud ud til Rom, det kunne vi godt lige indføre i Danmark også. Okay, der er ikke lige så varmt, men altså, i 40 grader varme, der er det her bare gyldent. Skål, Nastrovia. Hallo. Hello. Take a picture. No, not a few guys. Det er åbenbart den sur romer, der har taget sine ting, pakker sammen og går hjem. Jeg ved ikke, om han tror, han er ham der. Han tror, du tager billeder af ham, og ej, ham gider vi ikke. Ej, det er han slet ikke interessant nok til. Ej, selvom nu er han interessant. Det gjorde ham mere interessant at få IKEA-posen på ryggen, vil jeg sige. This is Spartacus! Ja, det er så bare Sparta. Nå, jeg er ikke i Spartacus film, der siger han Spartacus. Ah, men venner, det her det bliver simpelthen en lyn-outro. Vi vil nu til at sige godnat for anden gang i dag. Vi er fuldstændig ballerede. Sindssygt lang dag. Men tusind tak, fordi I gang gad at se med. Det har været en fornøjelse. Glem nu ikke lige at smide et like, hvis I endnu ikke har gjort det. Ellers er der altså gerne for end bare at sige. Har du noget, du gerne vil sige mig om? Nej. Super. Adi, adi, adi. Yes.